Ja, hi, mit Name Ben Gensler. Oh, der uns erzählt, ein Linus Müller, der die Klur ohne im Unsinn bewälzen, ohne Besetzen, der Züchter in einem Werdenskrieg. Der arbeitet bei Ähnlichem zum Eierigelöw, wenn sie am Eftermittag ausdehnen, Mustensbewälzens, Blähe und Notizen zur Bevölkerung. Er arbeitet mit dem für ein Stück Zeit. Pludselig så fik vi besked på, at vi skulle gå under jorden, fordi vi blev trævlet op af Gestapo. Så jeg endte op i Tikøb, på Tikøb Mejeri. Men da jeg var der, så ville jeg jo godt ind i modstandsbevægelsen. Vi trædte til at gå ind, vi var et par stykker, vi trædte til at gå ud og spørge folk, om de var medlem af medstandsbevægelsen. Men dørene blev bare smækket i, og vi blev fortalt, kom igen, når I har nogle våben. Så begyndte vi jo at tænke på, hvordan får vi fat i nogle våben. Jeg blev syg, mens jeg var på mejeriet, og jeg havde en meget kraftig halsbetændelse. Så mens jeg var derover syg, så studerede jeg mejeribakteriologi. Og jeg tænkte, at gå ved, om ikke man kunne lave en kultur, så man kunne stoppe tyskerne for at rejse ned til D-dagene. De gave jyder havde jo allerede begyndt at stoppe jernbanerne. Så da jeg blev rask, havde jeg allerede koft op en hel masse fra min sygdom, og jeg begyndte at lave nogle kulturer, og en af dem, det blev så til, at jeg halte det i kernemælken, og en lille smule i den friske mælk, som vi derefter puttede på flasker og sendte den til den tyske lejr. Hele den tyske lejr var syg, og de kunne ikke forstå, hvorfor hele lejren var syg. Så de tyske læger kom over sammen med nogle politifolk og for at undersøge, hvad der egentlig var sket. Men jeg havde jo selvfølgelig destrueret kulturen og også mælkeflaskerne, der var kommet tilbage, så de fandt aldrig noget spor der. Vi hørte aldrig mere om deres sygdom i lejren efter det. Ja, mens jeg var nu tilbage på mejeriet, og begyndte jeg så at tænke på, hvordan får vi fat i nogle våben. Hver eneste dag, så kom jo en hestevogn og hentede mælk til den tyske lejr, og når tyskeren han kom, han havde et dejligt riffel med sig, som han hver eneste dag, han lagde ned under hans regnslag og gik ind i mejeriet, mens en ungarsk soldat var der og skulle passe på hestene og samtidig på riflen. Da jeg kunne en smule tysk, så sagde jeg til ungaren, om han havde tyskerne. Ja, det gjorde han da. Så jeg sagde, hvad hvis jeg tog den riffel? Så sagde han, og grinede. Det syntes han, det var vældig morsomt, og så holdt han sig lige en gang fra munden med en hævotistelle. Så et par dage efter, så havde jeg arrangeret, at en af mine gutter, han kom på sin cykel, og jeg gik ud til vognen, da soldaten gik ind og hentede mælk, tog riflen hurtigt og gav den til min ven, som der styrtede afsted på cykel og var halvvejs op ad bakken, da tyskeren han kom ud. Og jeg var forsvundet ind i mejeriets kældehus, så han så ikke, at jeg havde været part af det. Og han råbte, mein Gewehr, mein Gewehr. Så jeg kom ud, og så sagde jeg, hvad der skete? Ja, han sagde, der er nogen mand, der har taget min riffel derop på tysk. Så efter det, så næste dag, så kom jo Gestapo med 12 mand på cykel, og de kørte mig ud i skoven, og de ville have at vide, hvem var det, der kørte på den cykel? Så sagde jeg, ja, det ved jeg ikke. Men jeg kunne mærke på dem, at de ikke rigtig vidste, hvad og hvem det var.
Så jeg sagde til dem, ja, men jeg kender en anden mand nede i Fredensborg. Oh, I see. Så vi kørte op til hovedkvarteret i Tisvilde, hvor Gestapo holdt til. De sendte straks en bil ned til Fredensborg, mens de forhørte mig for fødder. Så kom bilen tilbage. Jo, sagde de, der var en tilsyneladende en person, der var rendt ud af sit værelse og forsvundet, og de kunne ikke finde ham. Så jeg sagde ikke noget, men nu blev tyskerne jo klar over, at jeg havde talt sandt. Så sagde jeg, ja, og jeg tror nok, jeg kender mandens adresse inde i København. Jamen Gud, kunne jeg ikke finde ud af det, så jeg kunne hjælpe dem? Ja, sagde jeg, men hvordan kommer jeg til København? Så de gav mig penge til at komme til København. I mellemtiden kunne de jo ikke forstå, hvordan at jeg turde gøre det. For da jeg kom tilbage, havde mine venner nær skudt mig. Fordi at de sagde, hvor how dare you at gå og fortælle om den unge mand. Så sagde jeg, ja, man kan I huske for 2 dage siden, der var jeg væk hele natten. Der tog jeg den unge mand ned til havnen og fik ham sendt til Sverige i sikkerhed derovre. Og for nu havde vi jo en riffel. Så det var den første. Den næste, det var, jeg havde en veninde, og jeg sagde til hende, kan du ikke så lade smile lidt til en tysk officer og tage ham med ud i skoven, så skal vi nok være der og passe på. Og så, det var lige ved at gå galt, men vi slog ham ned, og vi fik nu en pistol. Så nu havde vi en riffel og en pistol, og så gik vi tilbage til den samme restauration, hvor det var kommet fra, og der stod vi og fiskede pistoler ud fra garderoben. Så nu havde vi 4 pistoler og 1 riffel, så nu kunne vi starte med at sabotere. Men det er jo så en anden historie. Da vi nu havde vores våben, så begyndte vi jo at tænke på, hvad kan vi gøre for at hjælpe Danmark, og også for at stoppe dem, tyskerne, og lave det befæstningsværk. For man var jo bange for den svenske brigade, som stod i Sverige og var rede til at komme over nu, da D-dagen var begyndt. Så ved den første sabotage, vi lavede, vi vendte ud til anlægsarbejderne, og på en hel nat, der ødelagde vi alle instrumenter, redskaber, whatever vi kunne finde, der var. Lad os opdage, at fæstningsværker, vi saboterede der, Nordsjælland. Så efter vi havde gjort det, så gik der jo så nogle dage, hvor de fik nyt udstyr igen, men nu fik de også tipvogne. Og så vi kom jo så igen og saboterede tipvognene. Dem kørte vi ned i Esrum Sø og ødelagde endnu mere. Og vi blev da nævnt i BBC verdensnyheder den næste dag for den sabotage. Derefter var vi så nu klar til at sige til Humlebæk-gruppen, her er vi, vi har våben, vi har gjort det, kan vi være med sammen med jer. Så sammen med Humlebæk-gruppen fortsatte vi så til krigens ende. Den eneste sørgelige ting, der skete på den næste sidste dag, en af mine gode venner blev skudt af tyskerne, da han var på patrulje om natten. Ellers var vi valgt ved våbennedskastninger og så forskellige små ting, som var mindre, hvad skal vi sige, værdige til at benævne. Men det var vores lille indsats i at hjælpe Danmark efter krigen, eller under krigen.